sammen og velkommen til den her video. Jeg må holde mig væk fra dansene. De er meget uhyggelige at være tæt på. Hvad for nogle danse? Alle dans, fordi det kan være copyright. Du må ikke danse, Elias. Ja, det kan være copyright. Ja, det larmer. Nej. Det gør så, at jeg bliver bandet fra YouTube. Det kan godt gøre, hvis jeg ikke sletter videoen hurtigt nok. Så kan I lige så godt. Ja. That will really hurt my feelings. Yes. Og skal vi lave den i plastik igen? Ja. Pleasant Park. Nej, jeg død. Der var bare sådan 4 på mig. Nej, eller så er det 3. Der var mange på mig. Elliot? Ja. Den video vi lavede i går, der kunne man ikke høre vores stemmer. Nej, lidt til sidst, der kunne man godt høre lidt. Jeg stod nemlig lidt... Hvad sagde du? Eller altså, man kunne ikke høre det så godt. Lavede I en video i går? Ja. Det er fordi jeg så filmen. Wow, hvad skete der? Nå. Hvad for en film? Eller den... Altså... Man kan ikke sige film, man kan mere sige... Videoen. Vi lavede i går, den så jeg lidt. Drenge, hjælp! Hvor er du? Drenge, synes jeg er så tæt på at dø, og jeg har så godt... Jeg er lige dræbt en. Jeg kommer ikke. Nej! Dammit. Oh, dang it. Oh. Wow, så bare... Ja, det spammer. Nej, han havde bare en god shotgun. Ja. Og jeg så den dårligste. Elliot, lad være. Skal jeg bare flygte? Ja. Okay, det gør jeg. Farvel. Okay, det gør jeg. Nej, de har lige... Du bestige mig rigtig. Down it fire. Ja, kom her, boy. Eller lad være med at stå, det er irriterende. Yep. Men husk nu, I skal ikke blive sure på hinanden, fordi at nu er vi i gang med at lave en video. Men kan ja, okay. Du kan godt høre, Elliot. Ja, det ved jeg. Du ved, hvad du kan med. Det ved jeg godt. Hallo? Det er ikke sådan. Er du galt med mange ting der, eller mennesker derovre? Det ligner nærmest lus.
Bare lige på nær, hvor man faktisk kunne se, de hoppede rundt. Hoppende lus. Nej! Men hvad med råb? Elliot, Ja. jeg siger lige nu, din mic er meget høj. Så når du råber, så det får seerne til at gå ud af videoen. Så er du råber. Yeah. Og hvis I ikke har lagt mærke til det, så er jeg så begyndt at spille på controller. Det vidste I nok ikke. Så nu siger jeg det bare til jer. Men jeg er helt glemt, man ikke kan bygge. Skal vi så spille bøde bagefter? Hvor er det henne? Ja, det kan godt være, men jeg tror, jeg skal i biograf efter den her video. Jeg tror, der er nogle mennesker her. Jeg kan se nogle mennesker. Der er små lus. Og det var der mange af der, hvor jeg var. Dem er der også mange af her. At Og gå? det er rent faktisk gode. Så ved jeg ikke helt, om jeg gider være med til at spærre. Hvis vi pusher dem alle sammen, så er de ikke gode. Så er de midt i Okay, banen. vi skal bare pushe dem. Ja. Det er dem nok, dem deroppe. Bare skynd jer Så derop. godt til Las. Så på en gren. En blev skudt efter. Okay. Og der er du person. Kan man godt skyde igennem den her ting? Drengen siger rip mig lige nu. Okay, rip dig. Christian, Ja, det var det der jeg mente med rip mig. han fyrer lige en rocket og Jeg vil også ind i den der. er det en... Det er det er noget forstået. Nej. Eller forstået. Ja, okay. Var der også en bag mig? Nej, shit. Ja, der var en bag mig. Nej. Drengen. Jeg ved ikke, om jeg kan klare det. Nej. Jeg tror, jeg bliver nødt til at sige farvel til vores seere. Bye bye, seere. Bye, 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 bye.